Det fede ved den her kalender, det er, at man kan smage kaffe fra hele verden. Vi skal jo smage det stærkeste. En af dem er nemlig så stærk, at man kan få alt det koffein, man overhovedet må få på en hel dag. Det er den her. Fik låget af her, så med dampen kan komme ud af den. Bag på hver kop, der er sådan en guideline for, hvor meget vand man skal have i. Det går for stærkt for op i mere mild. Og vi har jo selvfølgelig valgt den stærkeste. Det er en god farve, den har. Den dufter godt. Godt. Det er bare super lækkert. Den er ikke så kraftig. Jeg forestiller mig, at den er mere kraftig bagefter. Den er meget bedre end vores maskine derude. Ja, det synes jeg også. Ja.